Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man løser nogle af opgaverne inde på Khan Academy. I første omgang så går jeg lige ind på min profil og tilføjer et par goals. Det er ikke nødvendigt at gøre det her. Det gør det bare lidt lettere at hitte ud af, hvilke opgaver man har løst og hvad der ellers skal laves. Så jeg kan prøve at finde nogle af opgaverne frem her. Og det er den der. Det kan vi lige se senere. Godt, og så mangler lige en omkring noget trigonometri. Og så er det vist ved at være det. Så har jeg 5 opgaver herop, der så er mit mål at få gennemført. Så ja. Så kan jeg egentlig gå forskellige steder hen. Jeg kan klikke herop, og så kan jeg sige, okay, jeg vil gerne arbejde på den her opgave. Så kommer jeg direkte ind til den. Det var ikke den, jeg havde regnet med at se. Så se lige, om vi kan finde den rigtige. Det var den hernede. Opgaven går ud på at finde bestemme værdier for x og y, sådan at følgende to ligninger er opfyldt. Og de opfordrer os til, at vi laver et udtryk for y i den anden ligning, det vil sige hernede, og så derefter sætter den ind i den første ligning. Så udgangspunktet er den her formel her, hvor jeg så flytter de her 8x over på den anden side, og så skulle jeg gerne ende med det her minus 6 plus 8x, og så kan vi dele med 8, og så ender vi med følgende udtryk. Godt, og den værdi kan vi så indsætte som y herop, altså i den her ligning. 8x, det var den første del, og så 4 gange det herovre. Sætter lige en parentes, så jeg kan hitrede i, hvad der er hvad. Og det skal så være lige med 1. Godt. Så er det ellers bare med at gange ud. 8x er stadigvæk det samme. Plus, så har vi 4. Delt med 8. Det er en halv. Og så gange den her. Så det bliver minus 3. Og plus 4 gange x. Stadigvæk lige med 1. X'erne samler jeg til 12x, og den her ender så med at blive 4, og x må så få værdien 4 delt med 12, eller en tredjedel. Godt nok. Den her værdi kan jeg så sætte ind herover, og så skal jeg have en tredjedel på her. Den første bryg kan forkortes til minus 3 fjerdedel. Sådan der. Og så skal vi have sat den på fælles brøkstreg. Det skal vi ved, at vi gang igennem med 3 på den første, og igennem med 4 på den her. Så det bliver minus 9 plus 4, 12. del, lige med minus 5, 12. del. Så x skulle være en tredjedel, og y skulle være minus 5, 12. del. Yes. Det var en opgave af den. Og så kan man ellers bare fortsætte på samme måde. Så kan jeg prøve at tage den næste med løsningen til angrebsligningen. Opgaven ser sådan her ud. Vi skal finde vi får givet en funktion, der hedder 2x i anden minus 10x minus 8, og vi skal så finde ud af, hvor den her funktion skærer x-aksen. Altså hvad er rødderne for den. Og til det formål kan jeg bruge den her formel. Så er det ellers et spørgsmål om at finde ud af, hvilke værdier er det, vi skal sætte ind, hvor a, det er det, der står foran x i anden, det er tilfælde 2, b, det er det, der står foran x, og c, det er konstanten, der står til sidst.
så skal vi ellers bare have sat det hele ind i formlen her. Minus b, det må være 10. Og så kommer den her kvadratrod, b i anden, minus 10 i anden, det er 100. Så skal vi sige minus 4 gange a gange c. Så er vi 4 gange 2, det er 8 gange c. Det er 64, og så er der minus gange minus, det bliver så plus 64. Og så 2 gange a for neden, det bliver 4. Ja. Og så den her værdi, skal vi se om vi kan få gjort noget ved den. Det er sådan, at 164, der går 4 op i det. Så jeg kan skrive det som 4 gange 41. Det ser vist ud til at stemme. 4 gange 1, det er det her 4-tal. 4 gange 40, det er de 160. Det betyder, at jeg kan skrive det her lidt om. Så der stadigvæk står 10 plus minus. Og så kvadratrod. 4 gange 41 delt med 4. Det her 4-tal kan jeg hive ud foran, så der kommer til at stå 2 i stedet for 4-tal her. Og så ender vi op med 5 plus minus kvadratrod 41 delt med 2. Den kan vi finde herover, så det må være løsningen på den. Jeps. Og var det den her, vi var ude efter? Nej, den har vi ikke løst endnu. Det var den egentlig regnede med, vi skulle se tidligere. Opgaven er at tage det her udtryk, og så isolere p. Og det kan vi gøre ved at finde alle de dele, der indgår p i. Det vil sige her. De tre led her samler vi på venstre side af lighedstegnet, og alle de andre samler vi så på højre side. Så det bliver minus 10 pq minus 8 pr plus 3p. Og så skal vi flytte det her 7-tal over på den anden side, så det bliver til minus 7 plus q minus 1. Og når der står eller p indgår som faktor alle de her ting, så kan vi hive den uden for en parentes. Det ser sådan her ud. Og på den her side, der har vi minus 7 og minus 1. Det kan gå sammen. Så vi ender med at få q minus 8. Og så mangler vi egentlig bare at tage den størrelse her. Og dele med værdien på den her side, og så har vi værdien af p. Og den her værdi skulle vi også gerne kunne finde herovre. Det ser ud som om de har ændret noget på fortegnet. Passer i hvert fald ikke med den her. Fordi der kan vi ikke finde det her med 10Q8R nede i nævneren. Det kan vi heller ikke her. Og faktisk heller ikke på den her. Så er vi nede på to muligheder. Enten har jeg regnet forkert, eller også er det ikke en af dem her. Jeg prøver at tage chancen med den her over. Og så kan vi se, hvad udtrykket ser ud til her. Der har de ændret noget på fortegnet. De her gange igennem med minus 1, både for oven og for neden på brøkken herover. I kan se, at foran Q, der står der et minus, og så er der plus 8. Og tilsvarende har de byttet fortegnet på alle dem hernede. Og det er der ikke nogen fast regel for, når man gør det ene eller det andet. Yes, det var vist det.